Hejsa! Jeg er ude i skoven og fik lyst til at lave en video omkring de her følelser, vi bærer for andre. Det er noget, jeg har lært igennem familieopstilling. Det her med, at nogle gange så tager vi andre menneskers følelser på os, fordi det er det, vi tror, vi skal. Og vi gør det alle sammen. Det har været noget af en åbenbaring for mig at finde ud af, hvor mange af de følelser, jeg har, som er min mands for eksempel. Og med min eksmand og med alle mulige andre. Det er lidt forskelligt, hvordan mennesker er, men jeg er en af dem, som roder rundt og stjæler folks følelser, eller låner for at få nogle erfaringer. Og det, jeg øver mig i meget på tiden, og arbejder med sammen med andre, er også det her med at få givet de her følelser tilbage. Vi gør det tit i misforstået kærlighed. At vi tror, at hvis vi bærer det, andre ikke kan bære, at vi så hjælper dem. Fakta er, faktisk gør vi det modsat. Fordi dine følelser kan ikke transformeres i mig. De kan kun transformeres i dig. Og det har taget mig noget tid at finde ud af. Og nogle erfaringer og blod, sved og tårer, kan vi ikke kalde det det. Og sidste gang jeg havde modul, så kom der også et ord op, som kan beskrive nogle følelser, også som jeg kalder spøgelsesfølelser. Det vil sige følelser for vores forfædre, som ligesom ikke er blevet rummet og taget sig af, som ligesom blev givet videre. Så nogle gange er det ligesom om, at der er nogle følelser, som ikke har en ejermand, så der ikke kan komme ro. Og derfor kan det være, at vi nogle gange tager spøgelsesfølelser på os. Det kan være, at der er en i vores slægt, som har en hemmelighed. Eller en i vores slægt, der har været udsat for et eller andet, der har været forfærdeligt. Det kan være, der er krig. Det kan være, der er alt muligt. Og der er nogle følelser, som ligesom ikke er blevet healet og blevet lagt til hvile. Og så efterfølgende, vi bærer på de her følelser. Og ordet, der viste for mig, det var spøgelsesfølelser. Så vi skal have givet følelserne tilbage til de spøgelser, hvor de hører til. Fordi det, jeg ser igen og igen i opstillinger, det er, når de bliver givet tilbage til der, hvor de kom fra, så bliver de forløst, og så får vores forfædre fred. Så behøves de ikke længere at rette rundt som spøgelser. Så prøv at mærke, er der nogle følelser, du bærer for andre. Det kan være din partners, børns, kollegaers, forældres følelser. Dem har vi mange gange tit, vi bærer. Og nogle gange får de os til at føle os vigtige og store. Jeg inviterer dig til at mærke efter. Hov, jeg har taget nogle følelser, der ikke er mine. Og nogle gange har der været nogle følelser i et rum, som dem ejermanden ikke vil eje, og så har vi valgt at tage dem. Og nogle gange så bliver vi ofre. Og vi kan synes, det er hårdt for os, og synd for os, og vi er gode, og vi er dygtige, og vi gør alt det rigtige. Faktum er, at hvis vi skal gøre det, som gavner mest, så skal vi have givet dem tilbage. Så jeg vil invitere dig til at finde et eller andet menneske, hvor du bærer nogle følelser fra. Og så lige så stille åbne dine hænder og dit hjerte og forestil dig, at du står over for det menneske, og så siger du, nu giver jeg dig dine følelser tilbage. Tak for lån. Det har aldrig været mine. Og jeg ved nu, at det er kun hos dig, de kan forløses. Så ser du, om det ikke kan strømme energi fra dine hænder, fra din krop, måske fra dit hjerte, din mave, andre steder, som slipper dig og finder hjem, hvor de hører til. Og læg mærke til, hvad du har brugt det til. Og så siger du også, at jeg takker for alle de erfaringer, jeg har fået ved at have de her følelser. Tak for lån. Og nogle gange tager vi følelser på os, fordi dem omkring os måske har en skæbne, som er lidt svær at se på. Og vi tror i misforstået godhed, at hvis vi bekymrer os om dem, hvis vi bærer dem, at så er det nemmere for dem. Tværtimod. Så det næste vi gør, det er, jeg bøjer mig for din skæbne. Jeg ærer din skæbne. Se om du kan gøre det inden for et åbent hjerte. Virkelig anerkende, at nogle mennesker har en hård skæbne. Og at du kan hjælpe dem ved at anerkende deres skæbne. Man må altid gå ved siden af, man må altid gerne holde i hånden. Men hver menneske skal bære deres eget liv.
Det er nogle af de ting, der bevæger sig i mig for tiden. Det er nogle af de ting, jeg synes er enormt spændende. Og det er noget, jeg skal på kursus i meget snart. Så jeg er meget spændt på det, der har været aktivt, siden jeg meldte mig til. Om det er det, jeg skal lære, eller om det er noget helt andet. Jeg ønsker dig, at du finder fred i dit hjerte og din sjæl. At du med lethed kan give slip på det, der ikke er dit. Og se, at folk vokser, når de får deres tilbage. Tak for dig, og tak for nu.